Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Myre. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Bære. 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 Mus. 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 Løve. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Myre. Myre. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Bære. Bære. Mus. Mus. Løve. Løve. Rev. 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 Cat. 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 Kanin. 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 Frø. Frø. Frø.
frø. Hest. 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 Vred. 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 Hun. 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 Sue. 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 Ur. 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 Dør. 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 Rev. Rev. Kat. Kat. Kanin. Kanin. Frø. Frø. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Sue. Sue. Ur. Ur. Dør. Dør. Klasseværelse. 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 Stol. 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 Etage. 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 Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Studerende. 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 Skrigebord. Skrigebord.
Skrivebord. Skrivebord. Kridt. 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 Blomst. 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 Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. Stol. Etage. Etage. Lektie. Lektie. Bestil. Bestil. Ven. Ven. Studerende. Studerende. Skrivebord. Skrivebord. Kridt. Kridt. Blomst. Blomst. Lem. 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 Hånd. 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 Ansigt. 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 Ører. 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 Oi. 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 Nisse. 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 Mon. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Læm. Læm. Hånd. Hånd. Ansigt.
ansigt, ører, ører, øje, øje, næse, næse. Mund, mund, fod, fod, hals, hals, mad, mad. Kylling, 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 fisk, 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 fisk. Bøf, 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 brød, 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 brød. Æg, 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 kartoffel, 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 kartoffel. Slik, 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 ris, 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 ris. Sukker, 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 marmelade, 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 marmelade. Kylling, kylling, fisk, fisk, bøf, bøf, brød, brød. Æg, æg, kartoffel, kartoffel, slik, slik, ris, ris. Sukker, sukker, marmelade, marmelade,
Vand. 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 Mælk. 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 Undskyld. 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 Brun. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Se. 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 Fortæl. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Vand. Vand. Mælk. Mælk. Undskyld. Undskyld. Brun. Brun. Vær godt. Vær godt. Se. Se. Fortæl. Fortæl. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. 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 Stå. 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 Hjælp. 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 Sige. Sige. Sige.
sige. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Efterår. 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 Sæde. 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 Opkald. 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 Sted. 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 Lave. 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 Komme. Komme. Stå. Stå. Hjælp. Hjælp. Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Sæde. Sæde. Opkald. Opkald. Sted. Sted. Lave. Lave. Tro. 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 Ben. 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 Købe. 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 Bage. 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 Terninger. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Koge. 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 Løb. Løb.
Løb. Løb. Spille. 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 Skære. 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 Et hår. Ben. Ben. Købe. Købe. Væge. Væge. Terninger. Terninger. Vil have. Vil have. Koge. Koge. Løb. Løb. Spille. Spille. Skære. Skære. Skrig. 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 Hoppe. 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 Syn. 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 Takke. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vente. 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 Fangst. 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 Overskyet. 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 Dans. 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 Vask. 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 Skrig. Skrig. Hoppe. Hoppe. Syn.
Syn. Takke. Takke. Have på. Have på. Vente. Vente. Fangst. Fangst. Overskyet. Overskyet. Dans. Dans. Vask. Vask. Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Via. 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 Tegne. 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 Svømme. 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 Efter. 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 Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Flyve. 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 Lila. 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 Hold op. Hold op. Via. Via. Tegne. Tegne. Svømme. Svømme. Efter. Efter. Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lila. Lila.
Ved. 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 Tidlig. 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 Bene. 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 Ud. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Stor. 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 Ved. Ved. Tidlig. Tidlig. Bene. Bene. Ud. Ud. På. På. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold. Stor. Stor. Tør. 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 Fuld. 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 Godt. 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 Igen. Igen. Igen.
Igen. Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Snavset. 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 Lille. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Purdi. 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 Dårlig. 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 Tør. Tør. Fuld. Fuld. Godt. Godt. Igen. Igen. Til stede. Til stede. Snavset. Snavset. Lille. Lille. Fedt nok. Fedt nok. Purdi. Purdi. Dårlig. Dårlig. Alene. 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 Nu. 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 Ren. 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 Trist. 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 Sød. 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 Let. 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 Kort. Kort.
kort, kort, høj, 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 høj. Bliv, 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 bliv. Alene, alene. Nu, nu. Ren, ren, i, trist, trist, sød, sød. Let, let, kort, kort, høj, høj, bliv, bliv. Hårdt, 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 hårdt. Bevæge sig, bevæge sig, bevæge sig, bevæge sig. Lang, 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 lang. Langsom, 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 langsom. Gul, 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 gul. Færdig, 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 færdig. Hed, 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 hed. Gammel, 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 gammel. Grøn, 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 grøn. Hårdt, hårdt, ung, ung. Bevæge sig,
Bevæge sig. Lang. Lang. Langsom. Langsom. Gul. Gul. Færdig. Færdig. Hed. Hed. Gammel. Gammel. Grøn. Grøn. Sort. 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 Grå. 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 Blå. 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 Farve. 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 Dyr. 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 Bryst. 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 Elefant. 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 Slange. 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 Delfin. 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 Sort. Sort. Grå. Grå. Blå. Blå. Farve. Farve. Dyr. Dyr. Ged. Ged. Bryst. Bryst. Elefant. Elefant. Slange. Slange. Delfin. Delfin.
Våd. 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 Lav. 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 Skulder. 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 Tan. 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 Knæ. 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 Albu. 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 Tommelfinger. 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 Tilbage. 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 Mave. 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 Våd. Våd. Lav. Lav. Skulder. Skulder. Tand. Tand. Knæ. Knæ. Albue. Albue. Tommelfinger. Tommelfinger. Tilbage. Tilbage. Mave. Mave. Tandlæge. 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 Læge. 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 Amme. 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 Politimand. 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 Brandmand. Brandmand. Brandmand.
Brandmand. Familie. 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 Farfar. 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 Bedstemor. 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 Forældre. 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 Tandlæge. Tandlæge. Læge. Læge. Amme. Amme. Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Bund. Bund. Familie. Familie. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Forældre. Forældre. Mor. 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 For. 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 Onkel. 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 Tante. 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 Søn. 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 Datter. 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 Nevø. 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 Notesbog. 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 Penalhus. Penalhus.
Penalhus. Penalhus. Taske. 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 Mor. Mor. For. For. Onkel. Onkel. Tante. Tante. Søn. Søn. Datter. Datter. Nevø. Nevø. Notesbog. Notesbog. Penalhus. Penalhus. Taske. Taske. Saks. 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 Blyant. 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 Viskelæder. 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 Lineal. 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 Lim. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Køkken. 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 Plade. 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 Gaffel. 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 Saks. Saks. Blyant. Blyant. Viskelæder. Viskelæder. Lineal. Lineal. Lim.
Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Køkken. Køkken. Plade. Plade. Gaffel. Gaffel. Kniv. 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 Grøntsag. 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 Peber. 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 Svinekød. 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 Tøj. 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 Stoler. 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 Nederdel. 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 Jakke. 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 Skjorte. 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 Bukser. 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 Kniv. Kniv. Grøntsag. Grøntsag. Peber. Peber. Svinekød. Svinekød. Tøj. Tøj. Stoler. Stoler. Nederdel. Nederdel. Jakke. Jakke. Skjorte. Skjorte. Bukser. Bukser. Sko. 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 Sko.
dyrt, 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 sokker, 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 sokker. Fodbold, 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 cykel, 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 cykel. Sport, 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 punkt, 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 punkt. Spørg. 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 Læs. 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 Prøve, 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 sko, sko, dyrt, dyrt. Sokker, sokker, fodbold, fodbold, cykel, cykel, sport, sport. Punkt. Punkt. Spørg. Spørg. Læs. Læs. Prøve. Prøve. Lavermad, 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 lavermad. Forstå, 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 forstå. Skrive, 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 tænke, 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 tænke. Tale, tale, tale,
tale, fylde, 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 ros, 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 ankomme, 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 lave om, lave om, lave om, lave om, drikke, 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 lavermad, lavermad, forstå, forstå, skrive, skrive, tænke, tænke, tale, tale, fylde, fylde, ros, ros, ankomme, ankomme, lave om, lave om, drikke, drikke, underviser, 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 tælle, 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 brug for, brug for, brug for, brug for, svar, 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 lære, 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 afslut, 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 spise, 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 hvile, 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 betale, betale,
Betale. Betale. Undersøgelse. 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 Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. Lære. Afslut. Afslut. Spise. Spise. Hvile. Hvile. Betale. Betale. Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. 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 Hugge. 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 Få. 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 Finde. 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 Kontakt. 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 Dyrke. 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 Mailing. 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 Tage. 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 Håber. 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 Smil. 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 Bro. Bro. Hugge. Hugge. Få. Få. Finde. Finde. Kontakt.
Kontakt. Dyrke. Dyrke. Mailing. Mailing. Tage. Tage. Håber. Håber. Smil. Smil. Tur. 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 Skubbe. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Bekymre. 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 Søvn. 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 Undskyldning. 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 Trøm. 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 Sælge. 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 Låne. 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 Råbe. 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 Tur. Tur. Skubbe. Skubbe. Følge efter. Følge efter. Bekymre. Bekymre. Søvn. Søvn. Undskyldning. Undskyldning. Trøm. Trøm. Sælge. Sælge. Låne. Låne. Råbe. Råbe. Kærlighed. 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 Kærlighed.
God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. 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 Køer. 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 Dræbe. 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 Børste. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pause. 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 Inviter. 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 Pluk. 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 Kærlighed. Kærlighed. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. Trække. Køer. Køer. Dræbe. Dræbe. Børste. Børste. Gå glip af. Gå glip af. Pause. Pause. Inviter. Inviter. Pluk. Pluk. Kontroller. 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 Passer. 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 Blæsende. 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 Post. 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 Grim. Grim. Grim.
Grim. Grine. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Blæse. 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 Besøg. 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 Sætte. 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 Kontroller. Kontroller. Passer. Passer. Blæsende. Blæsende. Post. Post. Grim. Grim. Grine. Grine. At vise. At vise. Blæse. Blæse. Besøg. Besøg. Sætte. Sætte. Sende. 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 Ørn. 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 Sur. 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 Tyk. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Sy. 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 Thirsty. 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 Begge. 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 Baglæns. Baglæns.
Baglæns. Baglæns. Svag. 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 Sinde. Sinde. Ørn. Ørn. Sure. Sure. Tyk. Tyk. Et kors. Et kors. Sy. Sy. Tørstig. Tørstig. Begge. Begge. Baglæns. Baglæns. Svag. Svag. Rundom. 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 Stærk. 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 Bag. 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 Ret. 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 Sulten. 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 Billig. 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 Røg. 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 Lige. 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 Hul. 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 Rundt om. Rundt om. Stærk. Stærk. Bag. Bag. Ret. Ret. Tynd.
Sulten. Sulten. Billig. Billig. Røg. Røg. Lige. Lige. Et hul. Et hul. Låse. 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 Store. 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 Sammen. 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 Før. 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 Fraværende. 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 Grund. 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 Sejr. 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 Formue. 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 Trin. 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 Pa. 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 Låse. Låse. Store. Store. Sammen. Sammen. Før. Før. Fraværende. Fraværende. Grund. Grund. Sejr. Sejr. Formue. Formue. Trin. Trin. Pa. Pa. Sommerfugl. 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 Tårn.
Tårn. Tårn. Tårn. Gifte. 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 Mod. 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 Bro. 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 I live. I live. I live. I live. Rejse. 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 Vild. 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 Ært. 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 Hemmelighed. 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 Sommerfugl. Sommerfugl. Tårn. Tårn. Gifte. Gifte. Mod. Mod. Bro. Bro. I live. I live. Rejse. Rejse. Vild. Vild. Ært. Ært. Hemmelighed. Hemmelighed. Klar. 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 Yay. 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 Ligge. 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 Stolthed. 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 Bombe. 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 Bombe.
Måltid. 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 Glæde. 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 Chef. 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 Besked. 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 Blod. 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 Klar. Klar. Ja. Ja. Ligge. Ligge. Stolthed. Stolthed. Bombe. Bombe. Måltid. Måltid. Glæde. Glæde. Chef. Chef. Besked. Besked. Blod. Blod. Mønt. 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 Kæmpestor. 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 Fængsel. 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 Scene. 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 Stemme. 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 Kyst. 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 Muskel. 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 Tidsplan. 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 Frisk. Frisk. Frisk.
frisk. Helt. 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 Mønt. Mønt. Kæmpestor. Kæmpestor. Fængsel. Fængsel. Scene. Scene. Stemme. Stemme. Kyst. Kyst. Muskel. Muskel. Tidsplan. Tidsplan. Frisk. Frisk. Helt. Helt. Vagt. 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 Hukommelse. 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 Dal. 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 Billede. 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 Et frygt. Et frygt. Et frygt. Et frygt. Skov. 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 Eksamen. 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 Fabrik. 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 Kvinde. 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 Myg. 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 Vagt. Vagt. Hukommelse. Hukommelse. Dal. Dal. Billede. Billede. Et frygt. Et frygt.
Skov. Skov. Eksamen. Eksamen. Fabrik. Fabrik. Kvinde. Kvinde. Myg. Myg. Indsamle. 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 Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Glente. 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 Knogle. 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 Kontanter. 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 Skal. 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 Hud. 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 Skildpadde. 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 Modig. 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 Bede. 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 Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Glente. Glente. Knogle. Knogle. Kontanter. Kontanter. Skal. Skal. Hud. Hud. Skildpadde. Skildpadde. Modig. Modig. Bede. Bede.